Hej Kasper. Goddag, Peter. Goddag. Vi plejer at kigge på hovedtelefoner og ting og sager. Hvad har du taget med i dag? Hvad skal vi kigge på i dag? I dag der er det babyalarmer. Babyalarmer. Fuldstændig. Ja. Er der meget at vælge imellem der, eller hvad? Hvorfor har du valgt dem? Jamen, babyalarmer i dag, der kan du vælge med en lyd, du kan vælge med en billede, begge dele på den sags skyld. Og så er der helt ned til 400 kroner og op til 2700 kroner. Okay, så der er en stort spænd. Det må man sige. Hvad er forskellen så på de billigste og de dyreste? De billigste, der er det ren lyd og ikke så meget digidar. Kommer du op i en højere prisklasse, jamen så har du både lyd og billede, og du har endda app-forbindelse, og du har større tilhørspakker. Du har alle mulige funktioner, som kan være med til at gøre, at du kan overvåge din baby på Så man kan sikre sig, at den lille har det godt. Fuldstændig. Selvom man sidder et andet sted. Ja. Okay. Hvad hedder det? Jamen Kasper, der er dyre, der er billige. Hvad har du taget med i dag af babyalarmer? Jamen i dag der har jeg taget det med, som er på markedet. Det er fra video til lyd til noget som det her. Det er en tryksensor. Det er faktisk noget af det, som overrasker mig positivt. Det er, at der er jo mange spædbørn, hvor man som forældre tænker, nej, vi skal være forsigtige med vuggedød. Ja. Sådan en tryksensor som den her, den gør simpelthen det, at du ligger under madrassen, og så monitorerer den, at dit barn trækker vejret, og der bevæger sig, så registrerer den også det. Okay. Så vejrtrækning og hjerterytme, det kan simpelthen det optager, det holder det, der sidder sensorer, der ligesom registrerer det. Præcis. Så det behøver man ikke at, så går jeg ud fra, at der er en eller anden form for alarm, hvis der sker et eller andet. Bingo. Ja. Så efter 15 sekunder, og der ikke er nogen bevægelse i form af hjerterytme eller vejrtrækning, så får du bimlen og bamlen. Okay. Så det er jo med til at give et ekstra lag af sikkerhed. Meget betryggende. Ja. Og det er jo sådan noget, ikke? Altså som forældre, står, trækker du vejret, eller hvad, ikke? Der kan man jo så blive beroliget. Absolut. Og ellers generelt på markedet, altså hvis du bruger 400 kroner på en babyalarm, så er det ren lyd, du får. Bruger du 1000-1500, jamen så kommer der noget ekstra indover, som talkback-funktion, hvor du kan klappe ned og tale til din baby. Der er natlys, og der er vuggeviser og lidt af hvert. Og kommer du op over de der 1500 til 2000, jamen så er der også store udstyrspakker, hvor der er meget tilbud med. Så det man egentlig skal kigge efter, det er, hvad er ens behov, og behov, så det er ikke kun et spørgsmål om, hvad er teknologisk behov, men også behov for tryghed, fordi i princippet kan man sige, at babyalarmer, det handler ren og skær om tryghed. Du kunne jo på tid bare gå ind til din baby i gang imellem, og lige stikke hovedet og se, sov fælst. Ja, lige præcis. Men det her, det giver noget fjerntryghed, om så man siger. Jeg tænker, altså det er vel også meget godt, sådan som den her, det er jo utrolig godt til, hvad skal man sige, førstegangsforældre, der virkelig har, altså, hvor hjertet sidder oppe i halsen hele tiden, ikke? Og det kan jeg da selv huske, at der er man virkelig nervøs, ikke? Og nummer 2, der er man langt mere afslappet, og det skal nok gå alt sammen, og man ved langt mere om det, ikke? Jo, så der må man da helt klart sige, at der er den jo en gave. Okay. Kig lidt med på nogle af de andre videoer, så går vi lidt dybt med de forskellige produkter, både lyd og billede, såvel som lyd og tryksensor. Ja, spændende.